I en lille søvnig by, lidt inde i landet, ligger denne lille perle. Stemningen er rustik. En gammel olivenmølle er rammen. Maden er lavet med respekt for råvarerne og stor ekspertise. Hun lidt tvoller. Assaggiamo. Aspetta. Sì, sono morbidissime. Tag med til dette hemmelige sted i restauranter i Europa, i Cucino Bibona, Italien. Her på DK4. Buonissime. No, sono buonissime, davvero. Complimenti. Grazie. Complimenti.